Ranger. Hej alle sammen. Hej. Hej alle sammen. Hej. Nu er det du. Hej. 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 Hej Hej alle sammen. Hej alle sammen. Jeg siger hej alle sammen. Og så er det tal. Vi skal lege stafet, eller hvad det nu hedder. Eller hvad det nu er. Lige når jeg stiger på det, du. Og men det binde op et mand. Der er sådan nogle like hjemme. Det må man ikke i bilen. Det er det diamant. Lov dem om. Godt. Det er ham, der det mig. Så vi ses. Nej, Elvi, du er da bare mig nu. Det mig. Nu er du det mig. Hej. Nej. Hej alle sammen. Du rammer et ordentligt. Nu dommer han et over til mig. Slet ikke dommer over til mig. Nå, der. Han skal så spise både is og chips med bit om aftenen, ikke? Ja.